Hej alle sammen, vi står her ved Amigo Pizza ved St. Pauls Kirkeplads, og de har været så søde at støtte vores studietur til Island. De laver nemlig en super god pizza, så kom ind i butikken og se, hvad der foregår. Hej, velkommen til. Hej. Tak skal du have. Kom til. Tak.